Ja, og så vil jeg så forklare logaritmeregning regel nummer 3. Og igen skal vi så bruge de her 2 definitioner, der står her. Og vi starter igen med at omskrive vores A. A lige med shift og løftet i log giver A. Sådan der. Og det vi så gør, det er, at vi igen sætter vores A ind i selve regnereglen, så den kommer til at hedde log, parentes, opløftet i log til A, sådan der, og så sætter vi x uden for parentesen, og det gør vi lige, at vi sætter x op parentesen. Sådan der. Og så bruger vi så vores potensregel, som hedder A i n her i m, hvilket giver os A n gange m. Sådan der. Og det bruger vi så her, så den kommer til at hedde log til 10 x gange log til a, sådan der. Og ligesom vi gjorde i logaritmeregning nummer 1, så bruger vi den her definition, hvor vi kan se, at vi har vores argument her og vores argument her. Og da de her to er inverse og går ud med hinanden, så gør vi bare præcis det samme her. Så det vil sige, at den kommer til at hedde x gange log til a. Sådan der. Og så har vi så bevist vores logaritmeregning nummer 3.